Videnskabsbyen. Find bollen, Ellie. Kom og køb candyfloss. Der er nok til alle. Ja, kom så. Åh, jeg var så vild med cirkus, da jeg var lille. Det er jeg stadig. Jule og jeg kunne være seje som cirkusnummer. Vi kunne køre igennem med en ring af is. Hurra! Åh, de trapetskunstnere var vilde. Det kunne jeg også gøre. Jeg kunne blive den bedste trapetskunstner i verden. Jeg tror, hvis Hopse også vil være cirkusartist. Åh, lad være. Hopse er da for lille. Jule og jeg vil være hovednummeret. Klovnene var det allerbedste. Kan I huske, da deres lille vogn gik i stykker? Men deres lille elefant var virkelig nuser. Ja, den kunne balancere med en stol på næsen. Den hedder altså Snabel. Nej, det var altså helt klart en stol. Og Bjørn har slet ikke nogen mistanke. Det håber jeg ikke. Festen er jo en overraskelse. Men kom nu, lad os få hentet den mad fra caféen. Den er vist klar nu. Hov, hvor skal I to hen? Åh, bare til et mindre uheld. Nå, men så vent lige, mens jeg henter min lægetaske. Det går nok, Bjørn. Vi klarer det. Ja, bliv du bare her, hvis nu der hvis der kommer en udrykning mere. Vi ses. Hvad handlede det om? Du fortalte dem vel, at vi skulle bruge maden til festen i dag, ikke? Jo. Jeg håber ikke, de har glemt det. Tina! Alma! Hejsa. Jeg håber ikke, jeg har ventet længe. Vi har været i cirkus. Det var sejt! Ja, klovne og akrobater og balancekunstnere, det hele. Jeg skal hedde noget. Et godt trapetsednavn. Den store Hopsano! Ja, genialt! Var det det hele? Ja, det tror jeg. Boller, sandwiches og kager. Og nok til alle. Ses vi til festen senere? Ja! Bare et par breve mere, der skal ud, og så... Wow! Hey, Kimi! Hvad siger du så, hva? Den store Hopsanos våde saltamotte! Hopsa? Nej! Hopsa? Er du okay? Jeps, klart. Eller faktisk nej. Au! Hej, to. Gik alt fint på jeres udrykning? Ja, fint. Det gik rigtig fint. Det var bare en forstuvet bolle, sandwich, ankel. Ja, det kommer han så snart over. Hvem? Ham, den der person, som havde forstuvet kagen. Kagen? Nej, ikke kagen. Der er ingen kager her. Jeg tror, han hoppede på den. Sådan. Det var det hele. Nu skal de bare ind på stationen, uden at Bjørn ser det. Vi har en nødsituation. Hopsa er kommet til skade. Kom så, I to. Lad os komme afsted. Halløjsa. Hvad laver Ellie derovre? Og så wii-wush-bom, så fløj han bare trapetsen lige over i busken. Jeg blev virkelig forskrækket. Jeg har aldrig set noget lignende. Det skal nok gå. Han er ikke kommet til skade. Men for fremtiden, Hopsa, så lad eksperterne om trapetskunstnerne. Ja, undskyld, Bjørn. Men kom så, Hopsa. Lad os få dig hjem. Hejsa, Ellie. Jeg troede, du var over ved ambulancepladsen. Nej, jeg var på udrykning med Bruno. Ja, det kan jeg godt se. Skynd dig, Tina, før Bjørn kommer ud igen. Nej. Tina, hvad er der? Nogen har spist af maden. Halvdelen er forsvundet. Tina,
Er der noget i vejen? Nej. Eller jo. Vi ville holde en fest for at overraske dig, Bjørn. Jeg synes nok, Alma var lidt mærkelig. Tillykke! Det bliver vist desværre ikke så festligt. Nogen har spist halvdelen af maden. Nej, altså. Ellie, fortæller du det selv, eller skal jeg? Hvad mener du? Jeg så dig tidligere på dagen. Du åbnede æskerne og spiste noget af maden. Mig? Nej, aldrig. Det passer ikke. Jeg tror hellere, du må vente her, indtil Buster og de andre kommer, Ellie. Men jeg kan forklare. Nej, det kan jeg ikke. Mens vi venter, tager vi hen på caféen og henter mere mad. Altså, Bjørn, jeg har ikke taget noget. Beklager, Ellie, men jeg så det. Ellie, siger I. Hold da helt op. Det er ganske alvorligt. Ej, jeg skal altså have ordnet din sirene, Jule. Tillykke med fødselsdagen, Bjørn. Det går ikke så godt, desværre. Ellie har spist maden til festen. Ellie? Hvor er hun? Hun løb sin vej, Max. Tag det ud og find hende. Og anhold hende. Anhold hende? Ja! Men Ellie? Kom så, Jule. Hvordan kan de tro, at jeg gjorde det? Jeg har aldrig stjålet noget i hele mit liv. Stans! Tjuv! Kom så, Jule. Jeg har dig, Ellie. Det var ikke mig. Max, jeg sværger. Jeg har aldrig taget... Se, lige bag dig. Jeg falder ikke for det old gamle trick. Ellie. Men du står jo lige der. Hvordan kan du... Hey, Max, Ellie. Nu har vi mere mad til festen. Hej, lille ven. Hvad laver du her? Skulle du ikke være hos cirkuset? Cirkuset? Ja, vi tog hen i cirkuset tidligere i dag. Og den her elefant kunne nogle fine kunstner. Jeg tror måske, den kan have lavet lidt kunster uden for cirkus også. Forsvindingsnummer med mad. Max til Pelle, hvad siger du til en tur i cirkus? Så, nu den tilbage, hvor den hører til. Godt, lad os håbe, der er masser af mad til den i cirkuset. Tillykke med fødselsdagen, Bjørn! Mange tak skal I have. Men det er jo ikke kun min fest, vel? Det er jo også en undskyld Ellie-fest. Mange tak. Beklager, venner. Vi har fået et nødopkald. Hopse har lige forsøgt sig med at gå på line. Det er cirkus. Det giver da virkelig en masse ballade. Nyd festen. Vi kommer snart tilbage. Vi ses. Hej. Hej.